Porque não pap fap first to scale, but Det er jo lidt siden, du har fødselsdag. Men vi har heller ikke set dig, Simone. Du har så travlt, skal jeg. Ja. Nej, prøv at se hunden, hvordan den ligger, Thomas. Nå, er den cute. Er du stadigvæk bange for Carla? Ja. Skal jeg jagte dig med Carla? Nej, det må du ikke. Nej. Hun gør køkken lidt. Se, Carla. Nej. Nej, hun gør ingenting, Simone. Nå, nu skal vi se, hvad for skal. Ja, hun er rigtig sød. Ej, hvor er den flot. Wow. Masser af fedt, det er lige mig. Ja, det er lige dig. Ej, hvor er den fed. Den er rigtig flot. Træne. Ej, den er flot, Simone. Det var sødt. Hvad er det, sige? Ej, du får det sådan nogle flotte bluser, hva'? Og Simone og Martin. Det er lige mig. Ja, det og er Stine. Det. Og Stine også, vi købte ja. Det sammen. Og Stine. Ja. Og Stine. Nå. Nå, det var også for Stine. Og det må vi lige huske at sige tak til Stine. Nej, du skal lige have en krammer. Nå. Nå, sødt. Tusind tak. Selv tak. Nå, pappa, det er der. Yeah. Det er sødt. Nå, skal vi ikke lige se til børnene, hvad de laver? Jo, jeg tror også, jeg vil køre. Det er helt fint. Det er også sødt, du kigger forbi, selvom jeg sad i badekarret. Ja. Det er derfor, jeg ikke optager mig selv, fordi jeg har ikke så meget tøj på til at optage kun Simone. Hvor er det, han? De er meget stille. Hej, Pia. Må jeg lige tak og give Simone en krammer? Ja, det kan jeg. Åh. Det er dejligt at se jer. Åh. Jeg hun vil helst ikke have brække syge. Bare pas på den store Toblerone fik i den af Simone. Ej, hvor er det sødt af Simone. Prøv lige at se Carla. Ja. Nu er Simone gået, og hvad siger Malle? Og så skal jeg sige det. Hvad vil du sige? Sig det du bare. Ej, hvad? Hej min arm, jeg har noget med skulderen, Malle. Malle, sig det du bare. Ej, fordi man kan få 400 Robux for 45 kroner. Altså 44 diamanter? Nej, jeg forstår Robux. Det ikke. Hvad? Robux-penge. Robux. Nå, så du får 40 kroner af danske. Hvorfor har du så røde kinder? Er du blevet syg igen? Nej! Eller er det make-up? Det er make-up. Ja, okay. 45. Så du skal bruge 45 kroner og Sofia. Og så får I 40 diamanter. Nej, 4. Men det er ikke diamanter, for fint, det er penge. Okay, men sig lige pænt til mor, ikke? Jeg skal lige forstå det. Det er 400 Robux-penge. 400 Robux. Okay. Så skal jeg også sige tak. Hej. Og Sofia ikke råber mor, vel? Nogle gange så spørger mor bare for at forstå hvor det. Hvor mange får vi så? Så har vi halvdelen af det, vi plejer på. Ja. Og jeg glæder mig til, hvornår må jeg smage den gulerodskage? Om lidt. Ej, det glæder mig til. Og ved du hvad? Jeg skal også sige noget andet, Malle. I skal lige bade i aften, ikke også? Og så tror jeg, I er klar til at komme i skole i morgen. Ikke? Sofia, min seng er jo ikke en trampolin. Malle, er du okay? Er du okay, Malle? Jeg er okay. Jeg gider bare, fordi jeg er kun én. Hej, Malle. Carla trøster dig. Men må jeg ikke lige smage et enkelt stykke af den hvide træ? Hvad hedder det nu? Nej! Toblerone, I fik af sin mone. Carla, må du gerne smage det? Ja, tak. Jeg vil gerne smage det. Nå, Carla. Hvordan kan det være, at jeg fik hvid Toblerone af sin mone? Hvor er det lækkert. Jeg gjorde bare sådan her. Jeg gjorde bare sådan her, og så ja, jeg glæder mig altså til kagen. Skal I så have kakao af de nye kopper? Jeg har ikke spist det. Nej, vi har fået kakao. Kakao. Nå? Er de nye Sanneville Family Kros? Ja. Ej, hvor er far god. Må jeg godt smage, Sofia? Skal jeg bare selv åbne den? Skal jeg? Ja, tak. Ej, tænk at Simone købte en stor en til at være. Var det bare make-up, du har på kinderne, Sofia? Ja. Okay. Jeg har også smaget, Malle. Fordi jeg kan... Tror, hun driller, hun. Det er ikke så tit, vi står hen i vores soveværelse. Nej. Så spænger jeg tæven på gulvet, så kommer der hår på. Den er stor. Skal jeg ikke selv knække det af, hvis du ikke har vasket fingre? Så, tak. Jeg har vasket fingre. Har jeg ikke knækket med det? Var det godt? Mmm. Ups.
godt. Mm. Det chokolade, det er altså det bedste. Mm. Ja, det er det. Og tænk, Simone gav jer sådan en stor en. Mm. Nå, så får de for 45 kroner hver Roblox. Mm. De kan ikke gå ved at bruge så mange penge på det, vel? Nej. Mm, den er altså god, den her. Og jeg har min nye Sanne Ville Family Plus på, som kan købes på vores webshop. Må jeg se din nye krus? Hvor er det fint. Sanne Ville Family. Hov, hvad var det? Ej, ikke lege med flødeskum, Malle. Malle. Ikke på min nye bord, Malle. Men sikkert en fin kage at lave. Malle, prøv lige at se hundene. Den leger. Åh, nu gider den ikke lege med det bånd. Mille. Det var bare Mille, der var i gang med at lege med fødselsdagsbåndet der. Er det ikke med i den, eller? Nej, den er rimelig tom, ikke? Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tror godt, de kan lære at lege med det bånd, Malle. Åh nej, de må da ikke slås. Ej, du slår os op til Malle. Jeg fik heldig. Ja. Mila Carla. Hun gør den her. Mila, kald mig Mila. Mila. Hun har fundet en endnu større del af gavepapiret. Jeg gider ikke få din nem fri hoved. Ah! Prøv at kalde på Mila. Mila, kom nu! Ja! Mila! Kom her, Mila. Kald lige på Mila. Mila! Mila! Kom nu, Mila. Nej, Mila. Jo, må gerne. Du må godt lege med det. Vi er ved at lave en video, hvor de leger med det, Sofia. Det der Carlas, det ved jeg. Hvad sker der for de hunde? Jeg var også lige så tage dem, men så... Jeg glæder mig altså til at smage jeres kage. Skal vi ikke snart smage den her lækre kage? Hun tager din hånd, Malle. Bider hun dig? Ej. Prøv at se, hun bider altså med i hånden, Sofia. Når Amalie kører hånden, hun bider hende i hånden. Fordi hun tror, det er noget lejt. Prøv lige at køre hånden igen. Det gør jeg godt, for hun gør det ikke hårdt. Og jeg ved også, at hun godt var det sjovt. Rigtig! Ja. Hey. Okay. What's the girl with the gun? Halla! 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 Har du fået lidt skidt igen, Malle? Nå, så må vi se, om I kommer i skole i morgen. Det er sjovt, for indimellem så virker de friske, og så... Er vi blevet lidt dårlige igen? Så må vi se, om nogen vil have kage. Jeg vil i hvert fald takke. Jeg vil i hvert fald gerne smage den fine kage, jeg lavede. Jeg synes, den ser lækker ud. Skal jeg skaffe? Ja, tak. Malle er fire. Nå, kommer ikke over med. Prøv at se, hun bider en chance. Eller ikke hårdt, hun napper efter hende. Hun er nappet efter mig. Jeg vil altså gerne smage. Jeg synes, det ser lækkert ud. Sofia, kommer du? Så vi kan hygge lidt og nyde den kage, jeg laver med far. Jeg synes, det er så sødt, at far laver kage med jer, hva'? Det første stykke er altid lidt svært, ikke? Åh, det gik jeg meget. Vil have et lille stykke. Far. Ja. Vil have et lille stykke? Ja. Okay. God ildrødskage. Jeg glæder mig så meget til at smage den. Sådan der. Ja. Så håber jeg, den smager godt. Oh. Den dufter rigtig godt. Har jeg stået og ordnet gulerødder? Nej. Nå. Jeg er snydt. Nå, det er en snydekage. Vi har kigget efter en opskrift. Åh. Nå. Altså, det er fordi, det løb i den der iskab. Det var en hurtig opskrift. Okay. Hvad sagde mor? Ja! Kom,
krasset dig. Ja, det gjorde ikke ondt, da hun gjorde det. Så godt. Fordi hun ved godt, at hun er godt til det, fordi jeg griner jo også. Hun ved godt, det er hårdt. Skal jeg til? Ja tak, jeg glæder mig så meget til at smage den. Jeg kan godt Så ikke I lege med hundene, hva'? Ja. Jeg glæder mig altså virkelig til at smage kagen. Ja. Det gør jeg altså også. Det ser så lækkert ud. Det gør jeg altså også. Ja, hvis jeg ser sådan lidt speciel ud, så har jeg lige været i bad. Men nu kan I se, der er sådan en hjerte, hvor der står Sanne Ville Family. Jeg er så glad for min trøje. Det kan købes på webshoppen. Nå, hvordan smager den? Mm. Ah, men gulerodskage, det er bare godt. Malla, Fia, kommer I? Det er så lækkert. Kom, Sofia, du vil gerne have noget. Jo. Jeg glæder mig også til at smage. Hvor er det hyggeligt, selvom pigerne er syge, at vi kan finde ud af at hygge os, ikke? Ja, det er gået meget bedre i dag. Sofia, du har da heller ikke kastet op i dag, hvad? Nej, jeg tror ikke, at hvis de får et aftenbad, de kan komme i skole i morgen. Vi ser det på det. Man har jo heller ikke så meget energi, når man lige har været syg. Ved I hvad, den her kage, den smager fantastisk. Mmm, Malle og Sofia og Thomas, den er moms. Så godt. Lige pas på min kaffe, den er meget varm. Når først skal jeg et stykke til dig, Malle, du bliver helt vild med den. Altså det der creme ovenpå, ikke? Det er altså det bedste, Malle. Prøv bare lige et stykke her. Mm. Og der er også smør i kagen. Ja. Og den er rigtig lækker. Mm. Mm. Værsgo. Så henter jeg en ske til dig. Åh, det er sødt af far. Og hvis jeg kunne tænke at se en video, hvor jeg fortæller om, da en af vores døtre havde meningitis, altså en meget alvorlig sygdom, så skal I ind på min anden YouTube-kanal, Sanne Ville Family, Sannes Hyggehjørne. Der har jeg lavet en video i dag, hvor jeg fortæller om på et tidspunkt, da vores datter havde meningitis. Så hvis I har lyst til at se den, så må I lige hoppe ind på en anden kanal. Har du smagt kagen, Malle? Malle, ikke at puste kakao ud over hele bordet. Mit nye bord, nej, må du. Mm-hmm. Jeg synes altså, den er fantastisk. Jeg skal se, hvad Malle siger. Den er god. Ja, den er god. Sofia, kom og spis med os, så vi kan sidde og spise sammen. Sofia! Filippa! Jeg synes simpelthen, den smager så skønt. Mm-hmm. Jeg tager det med venstre hånd, når jeg optager her. Ja. Kom og spis, kan. Den er rigtig, rigtig god. Det har jeg altså gjort godt. Det var altså også vældig svært. Nej, jeg tror, du snyder. Var det ikke sådan lidt? Det er bare olie og vand, og så i ovnen. Det lyder nemt. Det var meget nemt. Ja, ja. Hun sidder på min plads. Mila. Mila. Kan du komme ned? Sådan der. Så kom Sofia. Tænk, at hun hoppede op på Sofias plads. Ja. Kom, Sofia. Så kan I lege med et røde bånd bagefter, ikke? Det kan. Det er så lækker en kage. Så lækker en kage, piger. Det har I altså gjort godt. Nå, nu tror jeg, vi slutter videoen af her. Og jeg håber også, I hygger jer derhjemme på denne her. Er det mandag? Ja. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Tak for det, så med. Kig ind i kameraet. Tak for det, så. Kæmpe.